Hej der Arne, og velkommen til endnu et program i serien om internethandel og eBay. I dag skal det handle om det her med moms og afgifter. Fra før, der fandt jeg mit Nintendo-batteri her, og det kunne jo være, at jeg blev fristet af for eksempel den her Nintendo, der blev solgt fra Japan. Den her Nintendo, den koster lidt over 2.000 kroner, og der er noget forsendelsesomkostninger på. Det betyder faktisk, at hvis jeg bestiller den her, så skal jeg betale dansk moms og dansk told, fordi den er over nogle bestemte grænser, og det kigger vi lige på. Det er sådan, hvis jeg køber inden for EU, og det vil jeg typisk gøre, hvis det var dyre ting, så vil jeg købe inden for EU, så skal du ikke betale moms. EU's marked er fuldstændig harmoniseret på internetdelen, det vil sige, at alle forsikringer og alting, som du er vant til i en dansk internetbutik, den gælder for hele EU. Din returret osv. osv. Og det gælder altså også, når du køber på eBay. Du skal ikke betale dansk told eller moms, hvis du køber noget inden for EU. Men hvis du køber noget uden for EU, så er der et par grænser. Hvis du køber for mere end 80 kroner, og det er altså 80 kroner, det kan være med eller uden fragt, det er, er der faktisk en reel tvist om, så er det momsfrit. Så de her små reservedele, jeg tænkte før, mit Nintendo-batteri for eksempel, den er bare et hernede fra Kina et eller andet sted, dernede fra Hongkong. Den her til 52 kroner, den vil jeg kunne få sendt. Hvis der er gratis forsendelsesomkostninger, så vil den være uden moms og told. Den hernede, der også kommer fra Hongkong, der skal jeg betale moms og afgift. Og hvad er det så på? Jo, den danske moms, den er på 25%, den ryger oven i det hele, altså både forsendelsen og varens pris. Hvis den er for over 1.150 kroner, så kommer der også 12 på. 12, det er 12,5%, og momsen, det er som sagt 25%. Men oven i det, der kommer der også et opkrævningsgebyr. Hvis det er Post Danmark, der er den sidste, der modtager den i Danmark før dig, så er det 160 kroner. Så hvis du har købt noget til 85 kroner, kommer der altså 160 kroner på i afgift plus moms. Og derfor enten køber jeg for relativt store beløb uden for EU, eller også så køber jeg for under de her 80 kroner. Inden for EU er der som sagt ingen problemer, og de er fuldstændig de samme regler i en tysk eller spansk butik, som de er i en dansk butik. Og det giver mig overhovedet ingen vanskeligheder. Der er hernede noget omkring computerprogrammer. Det er det eneste undtagelse. Hvis du køber nogle computerprogrammer, det gør jeg f.eks. med Adobe-pakken eller noget andet, så er der ikke nogen ekstra afgifter. Men altså alle fysiske ting, der bliver sendt uden for EU, der skal det betales en afgift, hvis man kommer over 80 kroner. Så 80 kroner og 1.150 kroner, det er de to tommelfingerregler. Mange tak for nu. Vi ses i en senere video.